Lille mand gik op blandt tætte og drømte om en have så stor, med træer der hvisker historier og blomster i 1000 farver ord. Han så solen kysse jorden og troen gro i hvert et spor. Lille mand vandede og vandede sine blomster så fint og nænsomt. Han talte med spirerne stille, som venner han kendte så længe. Han glædede sig til radiser, squash og gule rødder i sin seng. Med jorden og neglene smilede han, for snart blev drømmen hans egen eng. Om natten lå han med lygten tændt, for han ville se haven gro. Han lyttede til jordens hvisken og mærkede rødderne slå rod. Stjernerne blinkede over hans seng, som drømme han plantede i ro. Men dagene blev flere og flere, og der kom kun tidsler og branden, eller stak hans fingre. Mælkebøtter blæste hans smil. Han kendte dem så tydeligt, da de brændte hans egen krop. Drømmen smuldrede i jorden, men han nægtede stadig at sige stop. Han gik straks ind i huset og råbte på far og mor. Kom nu og se min have. Den giver ikke et spor. Det vælter op med ukrudt og stikker, men intet jeg kan være stolt af. Jeg har givet den alt jeg havde, men den svarer kun med græs og strå. Men far tog en kande og gav haven lidt vand. Han blandede den som sin egen brændenældeblanding. Han lod lidt alt ukrudtet væk, med hænder der kendte hvert hjørne og hæk. Nu skal du se, sagde han med et smil. Din radise og blomst skal nok bryde ud i stil. Lille mand satte teltet op, nu ville han holde vagter. De dumme spirer skulle fanges, før de voksede alt for stærk. Men natten kom med stille skridt, og øjnene ville sove lidt. Han faldt i søvn med håb i hjertet, mens månen lyste haven blidt. Om morgenen kiggede han ud, og der stod en radise så fin. Godt nok lille, men radise det var. Et håb i den grønne ruin, han gravede den op med glæde og løb ind med stolthed i blik, men snublede ved kloakkens kant, og radisen gled væk i et blik. Men far og mor trøstede ham blidt og lovede, det skal nok ske, min ven. Fine blomster vil gro en dag. Du skal bare vente lidt igen, men tålmodighed er ikke let. Når hjertet vil se det nu, for naturen tager sig god tid og lister lidt rundt
i sin ro. Der gik flere dage, og lille mand var sur. Han nægtede at gå ud og se på haven og natur. Det fik lov at stå i ro og fred. Han ville ikke se, han ville ikke bygge. Hans drøm lå gemt i jordens lag, og hjertet gemte på et stille håb. Men en dag sagde far: kom nu min ven, lille mand, se her igen. Der står blomster og radiser i flor, og gule rødder med kæmpe top og spor. Nu er det vist tid til at komme ud. Din have har rejst sig helt uden tvivl, og det er helt vildt. Lille mand var så glad og stolt. Tænk, hans have er smuk og flot. Han klarede det hele selv, med vilje, tålmodighed og kamp. Mor og far kiggede stolt og rørt. Han mærkede glæden i hele sin krop. Sikker jeg kan, sagde han med smil. Det er rigtigt nok, jeg gav aldrig op.